de ikke. Okay. Vi skal bare ned. Fuck me. Prøv at se mine fingre, de er allerede røde. Ej, nu kommer min mor igen. Okay. Ja, vi gør det. Vi står lige. Mor kigger garanteret. Hun ser os ikke. Okay, så skal vi bare skynde os og gøre det. Og så løber vi ind. Men vi skal huske skoene af stolen. 1, 2, og vi gør det, okay? Giv mig lige hånden på, vi gør det. Og vi skal helt ned. Okay, det var lidt fedt, lidt sne. Er det ikke bare lige sådan lige her? Er det ikke bare sådan ned? Nej, Pernille, vi skal ned og lægge og rulle. Okay. 1, 2, jeg tager ikke til. Er det ikke bare... Okay, du tæller, og så gør vi det. Og du lover, at vi gør det. 1, 2, 3, okay. Nej! Okay, jeg har bamsefutter på. Kom nu. Må jeg lige først lige der klovne? Vi laver lige.